Hej og velkommen til. Det her det bliver nu en video, hvor jeg vil ævle lidt om, hvad jeg har fået ind ad døren siden sidst. Der har lige været jul her for et par dage siden, og i den forbindelse er der også kommet nogle gaver ind. Det er hovedsageligt der, de kommer fra, de fleste gaver. Enten der er det nogle gaver, jeg har fået i julegave af andre, eller også der er nogle julegaver, jeg har fået i julegave af mig selv. Så det er jo fantastisk. Jeg kan da fortælle, at den fine cap her, fik jeg af min kone og min datter. Den er lidt sej, synes jeg. Sådan en gammel NES cap. Og Portal 2 t-shirt. Så super duper. Jeg er stor fan af Portal-spillene, så det er helt perfekt lige at få sådan en t-shirt. Jeg vil starte med at lige gå igennem et par PlayStation 3-spil, jeg har fået inden døren. Beyond Two Souls Special Edition. Så jeg har gennemført det. Ganske udmærket spil, kan man lige Heavy Rain og Fahrenheit. Så er det her helt klart et spil, der er ved at spille. Det er ikke på højde med Heavy Rain, efter min mening. Men det er udmærket. Det er sådan noget, hvor du styrer en pige, og du styrer hendes... Ja, hun er sådan lidt splittet, kan man sige. Hvor hun har sådan en sjæl, der også flyver rundt, og så er det... Ja, det er en historie i sig selv. Så det kan anbefales. Jeg er godt nok lidt skuffet over Special Edition. Special Edition, det skal helst være en eller anden stor motherfuckerkasse for, at det er sjovt. Men sådan er det. Så er min svigerfars bror, der fik jeg Ratchet & Clank Q-Force. Ratchet & Clank, det er, jamen jeg har ikke tid til at spille det. Der er så mange spil, hvad jeg hellere vil spille. Og det er ikke et af dem, hvor jeg har en eller anden connection til. Så det er nok et af de spil, der kommer til at stå i samlingen i forsejlet tilstand. Men tak for det alligevel. Så min kære svigerfar, der fik jeg Diablo 3. Jeg har brugt uendelig mange timer på Diablo 1 til PC. Og Diablo 2 til PC, der har jeg også brugt utrolig mange timer på at... Bare køre maraton og bailruns og hele skidtet. Så det er så fedt endelig at komme i gang med træerne. Skillsystemet og statssystemet, det er totalt blevet forsimplet. Så det er utroligt børnevenligt. Og nu er der mere fokus på de items, man så finder. Rigtig, rigtig god styring. Og så er jeg lidt skuffet over, at der er cooldowns på potions lige pludselig. Par Xbox 360 spil. Og det er, jeg købte dem ind på Blockbuster. De har ind på deres hjemmeside, de havde nogle for 30 kroner stykket. Og det er faktisk nogle ganske udmærkede titler. Og der satte jeg mig bare til at bestille, og lige pludselig så tog det over, og så havde jeg bestilt 19 titler. Men sådan kan det gå engang imellem, jo. Det var en julegave til mig selv, så må man godt. Operation Flashpoint Dragon Rising. Jeg har aldrig spillet Operation Flashpoint-spillene, men jeg tænkte, at jeg ville da lige anskaffe det og lige få kigget på det. Halo 3. Jeg har Halo 1 og Halo 2 og Halo Reach og Halo Anniversary. Jeg tænkte, jeg vil egentlig gerne færdiggøre den serie med at få alle spillene, så Halo 3 har jeg fået. Halo Wars. Og det skarpe øje vil se, at det er en classic udgave, men problemet er, at det er nogle... jeg ved ikke, om det er nogle retards, eller folk bare tilpas ligeglade, eller om det er folk, der ikke aner, hvad de har med at gøre, og dermed er lovlig undskyld til en vis grænse, hvad der arbejder i Blockbuster. Men hvis jeg bestiller et spil, og der... Så der kan man vælge mellem en, der hedder Classic, og en, der ikke hedder Classic, og en, der hedder Platinum, eller whatever. Så forventer jeg egentlig, at jeg får det, hvad jeg bestiller. Og så lige pludselig, så er det sådan, at så dukker der Classic op, og så dukker der et Classic-spil op, hvor, eller et rigtigt Black Label-spil op, hvor det så er Classic CD ind i, som om, at det er... Der er også, jeg fik også et ind ad døren, jeg havde bestilt Fallout 3 også, og der var det så den der DLC-skive, der lå i stedet for selve spillet. De må godt lige bruge et par minutter mere på at gå i dybden med, hvad de sender. Men det er sådan en detalje, jeg har selvfølgelig glad. Nå. Halo Wars. Fik lige tilføjet det samme. Det er by the way uden manual også. Så det går de ikke så højt op i. Mass Effect. Jeg har aldrig fået spillet Mass Effect-serien. Og jeg har bare hørt så meget godt om den. Så jeg tænkte, det er også ligesom med Halo, at jeg gerne lige vil have den serie komplet. Så Mass Effect. Mass Effect 2. Og så Elgiganten havde tilfældigvis lige Mass Effect 3 på tilbud til Wii U for 49 kroner. Så røg den selvfølgelig også med. Så Mass Effect-serien, den er sådan komplet, så vidt jeg lige ved. Og så den her, også Elgiganten for 49 kroner. Metro Last Light. Jeg har spillet Metro 2033 igennem, og jeg synes, det er simpelthen sådan et fedt spil. Så det her, det glæder jeg mig til at sidde og nørde. Så lidt til Nintendo 64'eren.
Quake 2. Og det er komplet med manual og det hele. Så det er jeg glad for her. Nu har jeg Quake 1 og Quake 2 til Nintendo 64. Det er et af de spil her, hvor jeg kommer til at lave et gamle spil episode af på et tidspunkt, for jeg synes, det er rimelig sejt. Et andet af mine gode gamle favoritspil, det er Star Wars Racer. Jeg spillede det meget på PC tilbage i tiden. Nu har jeg fået det til N64. Jeg skal have fat i en expansion pack til min Nintendo 64 på et tidspunkt, så jeg lige kan op grafikken både i det her og Quake og sådan noget. Så, men når det kommer til racing-spil, det her, det er noget af det bedste, efter min mening, man kan få fat i. Det er sindssygt godt. Så fik jeg fat i Yoshi's Story. Fik jeg købt på eBay. Jeg sad og stalkede sådan en auktion. Han havde en masse spil til salg lige efter hinanden. Så Yoshi's Story, det fik jeg bare kun cartridge-on, men jeg tror, jeg betalte 60 kroner for det. Så det var faktisk rimelig nice. Og der fik jeg også Wet Tracks til. Og det var med manual og det hele. Jeg tror, jeg betalte 8 kroner, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og noget i samme stil for Top Gear også. Det var også en 10 eller noget, 8-10 kroner. Så det var helt perfekt. Og til sidst så har jeg også fået to spil ind til Super Nintendo. Og det var så ham, Jan Schneider der, hvad der sendte dem kvitterfrit. Så perfekt julegave. Det var Secret of Evermore på tysk. Og Secret of Mana på tysk. Secret of Mana, det har jeg fået brugt en del timer på efterhånden. Og jeg synes faktisk, det er ganske underholdende. Men nu er det i stedet for Diablo, der lige har fået mit fokus. Så by the way, hvis der er nogen af jer, der spiller Diablo 3 og er klar på noget koop eller noget, så tilføj lige Mikkelsen med et ettal. Og så lad os tage noget koop-spil sammen. Det kunne være lidt sjovt. Til sidst, så vil jeg lige gøre reklame for en YouTube-bruger, Michael Schmidt. Michael Schmidt, det er ham, hvad der for et par uger siden, så jeg lavede en byttehandel med ham, hvor jeg fik en røvfuld Nintendo 64-spil. Han har lige uploadet en video af sit gamer room. Og også en unboxing i den pakke, jeg sendte til ham. Tjek hans ting ud. Jeg ved selv, hvor svært det er at komme i gang med at få nogle folk, der ser hans videoer. Så prøv lige at klikke hen forbi. Jeg smider lige et link til hans Game Room-tur her. Så super duper. Til sidst så husk lige at trykke ind forbi Facebook og lige trykke like der. I talende stund er der 26 likes derinde. Det kunne være lidt sjovt, hvis den steg op. Det samme med min blogspot-side. Prøv at klikke ind på den og se, om der er lidt gøjl der, hvad du synes, der er sjovt at se på. Og ellers så er der kun at sige tryk subscribe og have en super nytårsaften, og det er så vidt, det er jo her med et par dage. Så tak fordi I kiggede med.